Vi har fanget målmanden Lisa fra Pilgaardskolen. Det står 0-0 i pausen. Lisa, hvad har I snakket om i pausen? Vi har snakket om, at vi skal spille lidt mere sammen, i stedet for bare at skyde den væk, når vi får den. Og så har vi prøvet med, at vi ikke har én angreb. Nu har vi to op i angrebet. Ja. Så ja. Jamen tak skal du have, og held og lykke. Tak.